dig, der blev du lidt sur. Ja, jamen det skal det ikke. Ja, så blev du lidt sur alligevel. Ja. Nej, nej, nej. Er det den der 50 cent? Hvad for? Er det den 50 cent? Ja. En tilredning, Kat. Ja. Og så var der lige lidt dage i midten alligevel, hva? Er vel også rød og dame, så... Hva?